Ja, korrektion. Eller som nogen udtaler det, korrektion. At det er blevet sådan noget halvreligiøst, meget opreklameret noget, og er virkelig en rimelig teknisk og nedbygger. Der findes fortvivlende lidt materiale om. Udover Irene Christensens bog, der kom for 100 år siden, jeg har sagt, om kyndekorrektion, så er der de to her. Sivarts og min handler i virkeligheden om det samme, nemlig korrektion efter en nejbådmetode, så jeg fortæller, hvad det betyder. Forskellen er kun, at jeg har lavet en forenklet udgave, og det her, det er den store udgave, så det han har sagt, det man kalder den hurtige metode, og så kniv og gaffel, hvor man skal til at arbejde. Så det er, hvad der findes om det. I sig selv er korrektion det mest komplicerede. Og dermed det sidste, man lærer. Men når man har en klient, så er det første, man skal bruge. Så derfor er det meget naturligt, at det hører med her på sidste år, at det er kronen på værket. I virkeligheden, så er det ikke så frygteligt indviklet, som det er også til. Fordi korrektion handler om, at horoskopets mønstre kan svare til livets mønstre. Ud fra den meget enkle betragtning, at den bedste tydning af dit horoskop, der findes, det er det liv, du lever. Og det vil sige, at i livet findes der en række begivenheder af forskellige typer, og man får nogle forskellige tidsmæssige afstande imellem. Det gør der også i horoskopet, når man aflæser. De to mønstre, de skal passe overens. Hvis ikke de gør det, så ligger de skubbet en lille smule for hinanden. Og det justerer man ved at justere på fødselstiden. Så fødselstiden er altså sådan en lille mikrometerskrue, man skruer på, således at de to mønstre kommer til at passe ind over hinanden. Det er, hvad korrektionen er. Så findes der en håndfuld forskellige metoder til at komme derhen. Men reelt er der kun én form for korrektion. Det er, at horoskopets mønstre og livsmønstrene, de skal passe sammen. Fordi så har man det, der hedder det korrekte horoskop. Normalt ændrer det ikke ret meget ved tydningen af fødselshoroskopet. Det er som regel kun, når man skal til at fremskrive. Det vil sige, at lave prognoser. Fordi der er det sådan, at hvis man ryger 5 minutter ved siden af, så ryger man over ved siden af i prognoserne. Og det vil sige, at hvis man har en fødselstid, der er lidt slinger i med på et kvarters tid eller så, så kan man hurtigt komme ud på bølgen, den blå altså. Så det er mest til prognosebrug i virkeligheden, at korrektion er vigtig. Undtagen i nogle få hysteriske tilfælde, hvor ascendanten ligger og vipper mellem to tegn, og så er det jo spændende, hvad for en af dem. Eller der er en, der er født 5 minutter i midnat, så er det jo spændende, hvilken fødselsdag vi virkelig har. Og ryger over på den anden side osv. Så der er sådan nogle grænsegænger tilfælde, hvor fødselshoroskopet også bliver påvirket af det, men det er faktisk forrygende sjældent. Så det er den første og helt principielle betragtning. Korrektion, det er virkelig kun én ting, men der er mange måder at gøre det på. Så findes der nogle matematiske metoder. Uanset hvilken matematisk model man anvender, så skal man ende med at kunne argumentere astrologisk for, at en bestemt korrektion er rigtig. Det vil sige, at man ender sådan set samme sted hver gang. Hvilke ting i horoskopet taler for, at den her korrektion er rigtig? Den måde at tænke på afslører så med alt ønskelig gro, hvad det hele handler om. Hvis ikke man kan tyde et horoskop, så kan man ikke lave en korrektion. Det er sådan, det er. Det er derfor, det er det sidste, man lærer. Fordi det bygger simpelthen på alt det. Så hvis man er rimelig hjemme i at tyde et fødselshoroskop, og har principperne i orden med, hvordan man laver en prognose, jamen så er der også rimelig god chance for, at man laver en ordentlig korrektion. Og det vil sige, så er springet relativt lille. Hvis man derimod cykler rundt i Mols Bjerge, så er springet stort. Så det er sådan set det, det kommer til at handle om. Derfor er teorien, det er stort set den her formiddag, det var så det. Resten af tiden, det er øvelse.
Det var det principielle. Så kan vi gå lidt mere teknisk tilbage.